Jamen, goddag derude. Brisse her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg står lige nu ude foran hallen Park Vendia, hvor der i disse dage spilles Nordic Baltic Cup i futsal. Det vil sige, at der er 6 landshold, som simpelthen dyster om titlen om de nordiske mester, hvor de baltiske lande så også får lov til at komme med. Danmark er med, Norge er med, Grønland er med, Litauen er med, Letland er med og Estland er med. Og Danmark spiller i gruppe med Norge og Grønland, og så 1'eren og 2'eren går så videre til semifinalen, hvor de så parres med de to vinder fra den anden gruppe. Så det er simpelthen det, der skal ske, og alle kampene bliver spillet herinde bagved. Så vi håber, at Danmark de i sidste ende kan løbe med sejren, men det finder vi ud af her om et par dage, hvor der spilles finaler. Så videoen her kommer simpelthen til at omhandle flere dage, hvor I får lov til at se, hvordan Danmark de klarer sig. Jeg har jo selv spillet over 40 futsal landskampe, men har ikke spillet så meget futsal i år, så jeg spiller ikke så meget med landsholdet mere, som jeg gjorde engang. Men derfor er jeg stadig op og støtte de danske drenge. Men jeg skal faktisk være kommentator på det, der hedder Pluto.tv, som viser kampene gratis live. Så det vil sige, at man kan faktisk se alle kampene gratis, og det kan man med ligaen også. Der viser Pluto simpelthen én kamp hver uge i ligaen. Så hvis du gerne vil se mere futsal efter den her video, så skal du helt klart se med der. Men jeg tænker, at vi prøver at gå lidt ind, og så ser vi hallen, og så skal vi se en masse lækkert futsal. Det skal faktisk siges, at når det her det er filmet, så har Danmark faktisk spillet én kamp. De slog Grønland med 8-1, og I kan selvfølgelig lige få lov til at se alle målene her. Kamp i forhold til, synes jeg. Og så kommer, scoringen. 14 mål på... Ja, Jørgen har jo spillet... Nede i Herning til... Nej, de spillede i Frederikshavn. De har været på... De har set kampen lige nu. Og så har vi nok en scoring til Danmark her. Ja, så gik der ikke mere. Vi hælder at spille det godt. 6-0 Danmark. Danmark hurtigt tilbage her. 2-1 situation. Kevin Jørgensen ud til Mads Falk. Igen tager det roligt. Ja, det er det. Ja, måske. Ah, det er skidt det der. Ah, men han skulle have det. Ja, det var 8 flotte scoringer fra Danmark, og hvis I kunne tænke jer at se meget mere, så husk at like videoen og abonnere på kanalen, så skal jeg nok smide meget mere op, så I kan se en masse futsal og alt muligt andet med end fodbold. Men lad os komme ind i hallen og se, hvordan det ser ud derinde. Så er vi kommet ind i Park Vendia-hallen, som er en stor hal. Det skal siges, der er 3 haller herude. Her har vi altså arenaen, hvor der skal spilles alle landskampe. Og her i baggrunden, der er det faktisk Litauen, tror jeg det er, som er i gang med at stå og hygge lidt. De skal nemlig spille mod Letland senere, og jeg tror, at Letland er store favoritter. De vandt i hvert fald stort mod Estland i går. Men lad os nu se, om Litauen de ikke kan skabe et resultat. Det skal siges, at de har fået en rigtig dygtig landstræner fra Kroatien, som har været med til at bringe Finland helt frem på den store scene. Finland er faktisk et af de bedste hold i Europa lige pt. Inden for futsal, og de er gået fra nærmest ingenting til at være et af de bedste hold. Så lad os nu se, om Litauen de kan skabe et resultat mod Letland, men det finder vi ud af senere. Jamen, så er den første kamp faktisk i gang. Litauen møder Letland, og der står faktisk 1-1 lige nu. Sagen er den, at Letland de kan nøjes med en uafgjort, men Litauen de skal vinde for at blive etter i gruppen. Og det har jo stor betydning for, hvem Danmark skal møde i overmorgen. Så vi håber lidt, at Letland vinder, så Danmark møder Litauen i en semifinale, og så tager Letland i finalen. Men der er god stemning, som I kan høre. Folk er som småt begyndt at komme herind, fordi Danmark spiller altså bagefter, og så er der fyldt herinde. Jeg tror, der er udsolgt, så det bliver fedt. Vi har fået lov til at låne et karate-lokale, hvor der selvfølgelig bliver dyrket karate og sikkert også noget andet. Og der har vi simpelthen lige fået lov til at placere en stol, fordi vi vil lave det, der hedder den varme stol. Og det er simpelthen, hvis der er nogen, der har en fed historie, eller hvis der er nogen, der laver noget lækkert i en af kampene, så kan det altså være, at de kommer en tur ind i den varme stol. Og den første, vi skal have i, det er William Ganshorn, som er halv dansker, halv grønlænder,
og har faktisk spillet både for det danske landshold, men også det grønlandske landshold. Og i kampen mod Grønland, der scorer han faktisk imod sit gamle landshold, hvis man kan sige det sådan. Så det skal vi selvfølgelig lige høre lidt mere om, og selvfølgelig har I fået lov til at se målet. Men William, han kommer altså lige en tur i stolen her, så nu slukker vi lyset og siger hej til William. Jeg hedder William Galshorn, jeg er 20 år. Jeg er halv grønlænder, halv dansker og har spillet for det grønlandske landshold primært indtil for 4-5 måneder siden, hvor jeg fik min debut for det danske landshold. Ja, det er selvfølgelig en kæmpe ære. Altså, det er i hvert fald, hvad jeg har kæmpet for fra starten af, da jeg startede med futsal, fordi jeg ved, hvor gode Danmark er, og de kan jo også være med til de her kvalifikationskampe, som betyder lidt ekstra meget. Jo, jeg var selvfølgelig rigtig glad for at score. Jeg kunne ikke lige juble så meget, men ja, jeg er rigtig glad for, at jeg fik et mål. Jeg synes, vi har et utroligt stærkt hold. Også altså med de kampe, vi har spillet. Vi har mødt rigtig svære modstandere på det sidste. Og så at komme ned på et lidt lavere niveau, tror jeg, vi kan vise, at vi ligesom har været med på et lidt højere niveau på det sidste. Så jeg tror godt, vi kan nå langt. Velkommen ind for i Park Ventia, som i de kommende dage danner hjemmebane for ikke færre end 6 landshold, der deltager i det her Nordic Baltic Cup. Vi har to forskellige puljer. Pulje 1 består af Danmark, Grønland og Norge, mens pulje 2 er Estland, Litauen og Letland. I aften kan I glæde os til et rent nordisk opgør. Opvarmning er i fuld gang bag os her. Det er altså de danske krigere, der tager imod Norge. Det er holdenes anden kamp. Hvordan det gik i den første kamp, vender vi tilbage til lige om lidt. Allerførst, velkommen til dig, Brian Brise Mengel. Jo, tak. Du er også en del normalt af det her danske futsal-landshold, når du har tid og lyst til at spille, fordi lige i øjeblikket, der står den på Techball. Du lige kom hjem fra VM. Du skal næsten selv lige have lov til at fortælle, hvordan det gik. Jamen, jeg har lige været en tur i Bangkok, hvor jeg har deltaget ved verdensmesterskaberne i Techball, og til store turneringer, der har jeg faktisk røget 8 gange i streg i kvartfinalerne. Men den her gang, der tog jeg den altså hele vejen til semifinalen og fik faktisk en fjerdeplads samlet ved det seneste VM. Norge har altid været svær at spille mod, så hvis vi ikke er klar, så kan vi altså godt få problemer i dag. Nej. Peter Witt, Clifford går nok til, at han vil kalde op i nettet. Op i nettet, ja. Ja, der har han på scoret til 1-0. Det er altså ikke længere, og et drømmetidspunkt. Bringer på kanten, det har vi ikke haft så meget af. Jeg ved, vi har nogle dygtige spillere og folk, der kan gøre det. Emil Scott har hældet lidt med sig, men han får altså scoret og bragt Danmark foran 2-1. Valver. Hvor det ikke, han går efter den. Bum, bum, bum. Falk kan lige være dumme sig for alvor, og Norge får reduceret Andreas Ygland. Der bliver de mindste fejl, altså straffebrisse. Godt lavet af Johansson, og så kommer en gul. Godt løb, det er godt start, for han gør det altså helt færdig selv, Oscar Werning, og bringer Danmark foran. Prøv at se den der, nå! Og det bliver altså fejret på den her vis, du står og griner. Danmark vinder simpelthen 6-3 over Norge. Efter en måske lidt kedelig første halvleg, hvor vi ikke helt spillede så godt, så formår vi altså at brage igennem i anden halvleg. Så Danmark vinder altså gruppen og skal møde Litauen på lørdag. Det er det filmet en torsdag aften, så vi får en semifinal mellem Danmark og Litauen. Men stor ros til drengene. Det var virkelig især en flot anden halvleg. Og nu glæder vi os bare til på lørdag, hvor vi forhåbentlig får en sejr, og så slår vi Letland, som forhåbentlig kommer i finalen på søndag.
igen. Kom ind og forsvar nu. Jamen, jeg hedder Emil Scott Weber. Jeg er 26 år gammel, og jeg spiller futsal i Futsal Gentofte. Og hvad jeg laver i Hjørring lige nu, er, at jeg spiller Nordic Baltic Cup, og er heldigvis så god, at vi skal spille semifinale i morgen. Klokken er kvart i bold. Det betyder altså, at klokken stille og roligt nærmer sig klokken 12, hvor det går løs her i Park Vendt. Det er rigtig hjertelig velkommen indenfor til Nordic Baltic Cup, hvor den altså står på to semifinaler. Først skal vi nyde Danmark, der skal op imod Litauen, et hold, de aldrig har stået over for. Og bagefter, umiddelbart efter kampen her, så står den altså på Norge mod Letland. Men søndag i morgen 16.30 er der finale. Får vi Danmark at se det, tror du? Nu skal vi jo ikke love noget, men jeg tænker, at vi har store chancer for at komme i finalen. Det bliver højst sandsynligt mod Letland i morgen, som nok slår Norge senere efter den her kamp, men jeg tror, der er gode chancer for, at vi får Danmark at se i morgen. Oh. Således sætter vi gang i festlighederne, og Danmark starter med William Rams, Zakaria Loas, Rasmus Johansson, Morten Larsen og Emil Scott. Landskamp nummer 49 i dag. Skåret 10 baser i rødt og hvidt. Ham her, som også er relativt kendt på grundsværen for FC København. Oscar Merlin Scott tilbage. Tæt på. Danmark har taget omgang i Salander. Dan Amfød får bragt Danmark foran 1-0 og får scoret sit første mål ved stedet her. Sådan først på den. Så er der mulighed, at han har Emil Scott med. Og det ved han godt. Emil Scott op i nettaget. Tæt på. Ja, den sejler helt over i bunden, og man ikke er lidt en vinter, der bliver noteret, eller får han lige poten på derinde. Nikolaj Lykke, de bliver enige om det her. Måske han ryster på hovedet. Tak, jeg har simpelthen kommet på banen. Scott med afslutning og den spiller stille og roligt i kassen. Dansk fører på 3-0, scorer sit landskampsmål nummer 28. Kommer tilbage i Lyngø. Jo vist, Litauen har haft lidt, men de har ikke rigtig været helt i nærheden før det her angreb. William Rams med en stor reddækning. Han fortsætter med at skulle blokere, det gør de ikke. Sætter den, Merle. Lukker og slukker. Formentlig opgør her med sin scoring helt op i hjørnet. Det er en svær kugle, han sætter lidt ud. Oscar Merle scorer med det iskolde venstreben. Og her kan han altså ikke stille noget op, og det er, må vi også bare sige, fremragende losset ind. Der bliver ikke den frispark. Går den ind? Zakaria Loas. Går den ind, Zaki? Det gør den. Og tager sig. Så ser vi lige. Det er der ikke for en skrue med. Det gør vi. Det gør vi. Har skidt håndklædet i rækket. I rækket. Fedt med en sejr på, jeg tror, den bliver, hvad bliver den? 6-2. Svær kamp. Litauen. Vi gjorde det godt. De er nogle dygtige spillere. Nogle spillere, vi ikke har set før, så vi kunne ikke se så meget på dem. En fed kamp og fortjent resultatet, vi vinder til sidst. Og dejligt at være i finalen. Navnet er Rasmus Johansson. Jeg er fra Hvidovre over på Sjælland, og jeg spiller i Futsal Gentofte til dagligt. Hvorfor jeg er i Hjørring lige p.t., det er, fordi vi spiller Nordic Baltic Cup med futsal-landsholdet. Ja, det tror jeg. Selvom de ser også rigtig gode ud, men i og med, at vi er på hjemmebane, vi har opbakning, tro på tingene, så tror jeg godt, at vi kan tage den hjem. Så er det altså blevet finale dag her i Park Vendia i Hjørring, og Danmark skal simpelthen møde Letland i finalen. I går der slog Danmark Litauen med 6-2, og nu skal vi altså spille finale for første gang nogensinde, og så kan vi altså vinde både Nordic Cup, men også Nordic Baltic Cup. Så lad os se, om Danmark ikke kan score nogle flere mål i dag. Vi tror på dem. Kom så. Der er kun 5 minutter til, det går løs i Park Vendia her i Hjørring. Det er blevet finaletid ved Nordic Baltic Cup. Brise om den her, det helt store trofæ. Altså, hvad taler for, at det bliver de danske drenge, der skal løfte den her om 2x20 minutter? Jamen, indtil videre, så er det jo os, der har scoret flest mål og også vundet størst i kampene, så kan vi blive med at score mål, så vinder vi. Danmark har mødt Letland en enkelt gang, det var tilbage i 2020, og jeg ved, du gerne selv vil sige det, Brise. Rasmus Lux scorer for Danmark, og... Ja, så formår jeg også selv at score et mål ved bagstolpen med en assist af Emil Scott, som også spiller i dag.
Jeg har et godt højre ben, så skal jeg selvfølgelig bare trykke sig af, når det er muligt. Her var det måske lige optimistisk nok. Så fik vi altså den første scoring, og det er Lindland, der bringer sig foran 1-0 nummer 10, Edgars Tadakanovs. Holdet, der består primært af brasilianske og portugisiske spillere, men nummer 8 for Lindland har fået scoret tidligere. Han scorer mod Riga i Champions League. Det var lige det, jeg skulle til at sige, og så sådan set for hende, det kommer han ind. Det er bare lidt rødt fra Jørgensen. Det er ellers det, han kan. Et flot mål! Et flot mål! Morten Larsen får den. Dejligt! Zaki! Ja! Det er et højreangreb, det vi sætter sammen. Zachary Aloaz. Vi er godt tilfredse, men vi skal heller ikke hvile på laurbærrene nu. Det er mere at gøre det færdigt, og så arbejde stenhårdt de sidste 20 minutter. Ja, og lad os håbe, at vi fortsætter, hvor vi slap. Tak, Rasmus. Så er der altså muligheder. Han har Morten Larsen med. Han går selv. Ja! Rasmus Jørgensen bringer Danmark foran med 4-1. Efter 1 minut og 20 sekunder spil. Han skyder, men altså igen to lykkeligste spillere med det her. Han har scoret på sin hjemdag. Hilden Vinter. No. Uden for billedet her, ikke? Han skyder. Sidder på bænken. Men her har det simpelthen været. Skal vi have den? Ja, lad os se, vi spiller Kevin Jørgensen stor. Og får den der, han får den! Han får den. Selvfølgelig er det. Det er en helt som så kan kalde sig med 17 sekunder tilbage. Sikke en fest. Det må man sige, og fuld fortjent, og 7-1 mod Letland. Hvem havde troet det engang? Hvad kommer du så til at huske den her Nordic Baltic Cup tilbage på? Klart finalen. Jeg synes, det var en fortjent sejr, og vi spillede godt hele vejen rundt, og mange forskellige målscorer. Så blev det altså til en dansk futsalfest her i Park Vendia i Hjørring. Danmark slår simpelthen Letland 7-1. Og ja, det bedste hold vandt gennem hele turneringen. Og nu er der vist kun én ting tilbage. Det er at sige like og subscribe. Og husk at tjekke brisejobben.dk, hvis du vil være fat i alle mulige fodboldudstyr. Og så tænker jeg til allersidst, så skal vi ind i omklædningsrummet og se, hvordan de fejrer sejren her.